Blaszczewski, og her er så Robin Olsen fra FC København med Per Varmen spiller selvfølgelig, som vi også hører Martin Jørgensen understrege. Det spiller en rolle. Der er alligevel mange af FCK-spillere, der har prøvet det her før. De har spillet på køberen. Nogle af dem kommer ned fra de kanter der. Så det bør vel ikke være det overvældende problem. Vi kan høre, at der er lyd på for lægterne her, ikke? Men det er jo ikke et skræmmende stadion at spille på. Der er forholdsvis langt ud til tilskuerne. Men varmen kan godt være den der lidt ubehagelige faktor. Altså det her med, det sætter sig lidt i benene på landet. Men som Martin Jørgensen siger, jamen altså, man skal dosere det med en playmaker, som har bolden allermest af alle spillerne hos Vardar. Usikkert spil fører til Gregos får en afslutning, og en god afslutning her, og udmærket reageret af keeperen Blaszczewski. Det hele starter med usikkert spil ud af forsvaret fra Blaszczewski. Og så er ny på venstre kant. Og med det begge opgør mod Malmö FF, og gjorde det godt ham her. Der er sådan lidt frem. Og her skal der blandt andet passes på nummer 6. Og der er også andre, der kan have noget i luftrummet, som vi kan se her. Gennembrud. Rasikajan. Venstrebenet, der ligger på højre kant. Med fart. Og flere for en afslutning. Ja, godt nok, at han... Blaszczewski igen. Han er højrebenet. Det er stedet farligt, var det ikke. Han er en ret stærk spiller. Ian her kom lidt op i alderen, 31 år. De er presset lidt mere lige nu, end de formentlig bryder sig om. Og en stor mulighed i virkeligheden til Nikolov. Kæmpe mulighed. Han får slet ikke ordentligt træk på den jo. Og Vardar begynder at vise sig lidt mere nu. Her hvor vi er tæt på runden. De første 30. Der er ikke Bøjlesen. Der må vi ikke sætte meget op i denne ende af banen. Det er måske meget godt, når man ser den dårlige aflevering, han lægger. I ligaen endnu i Makedonien. Det er ham, der tager den her udmærket. Ja, ved du hvad? Du kan også godt se, hvad det er, han vil med... Kommer fra Felipe. Og de får ikke dækket op der. Og en stor mulighed, men der er dømt offside. Der er også på sådan nogle her, ikke? Clearinger. Og så længe de bare afslutter udefra, jamen så sker der ikke noget, det kan vi se. Der kommer ikke rigtig afgørende ind i... Til her. Det er godt det der. Det er altså her, de er farligst. På Jørgensbak. For modtaget indlæg fra Bengtsson. Spilles ud af til Blaszczewski. Og der kommer første store chance. Og vel at mærke til stjernebeholdet Juan Felipe. Ja, deres bedste spiller også i første halvleg. Ja, de skal undgå fejlene, FCK, ligesom vi så det med Kvist før. En omstilling, hvor man mister bolden alt for nemt. Og så har vi altså taget fat på de sidste. Heldig her Pavlovic. Og kluntet vel at mærke oveni Bengtsson. Med en åbning. Johansson har en stor fejl. Endnu en gang ser vi det altså fra svenskerne her. Og så brænder det for alvor på Balotelli med en kæmpe mulighed her. Og det er altså noget, vi har set lige præcis. Det der med Johansson. Når han ikke har Sanka ved sin side, så er der usikkerhed. Ja, det er en ukarakteristisk usikkerhed hos Johansson. Det er mere og mere offensiv i den der position for højre bakken. Og det er Balotelli. Som også træner lige nu FC København. 2-2. Her var vi runder en time. Det er lige ved at blive rigtig farligt med en frispark. Det var det. Nu er spillet her af Vardar. Og tilfældigt. Og der kommer målet. Balotelli. Han har taget tilløb til den. Han har haft adskillige muligheder i den her kamp. Den her gang, jamen der hammer han den bare ind. Igen ser vi altså, får ikke videre tingene ordentligt. De får ikke gjort tingene færdige i FC København. Og ja, det er jo hvad der kan ske, når man ikke spiller godt. Ja, jeg synes, der har været tilløb til det sidste 15 minutter. Altså, der er det her lidt paniske over FCK-spil, som så udmønter sig i, at igen en hektisk kli. Jeg synes, han præger det her hold rigtig meget. Kojacevic kan også tieren. Ham, der tager den, men Robin Olsen har det fulde overblik her.
man skal lukke ned for ham. Det har de lært til næste kamp. Det er så godt lavet her. Balotelli. Rigtig godt endda. Og det kan godt gå hen og gå helt galt. Nej, FC København slipper, men fremragende ryg, han ligger der. Det kan godt være, at vi skal trække den der med manglende teknik tilbage igen, når vi ser det der. Det er fremragende. Kinos. Bøjelsen får den tilbage igen. Verbic. Der kommer Bøjelsen. Så det er en god mulighed, ikke? Ja, så er hans venstre og hænge lidt. Ser træt ud. Det gør Thomsen. Han gjorde det godt indhop. Og der kommer den. Næsten. Santander med en kæmpe mulighed. Lige før lukketid. På at score det der vigtige udbanemål. Men godt arbejder Nikolaj Thomsen. Ja, nemlig en belønning til, at man måske her satser på den kreative spiller Nikolaj Thomsen, får ham ind. Bengtsson, lad os så prøve at få det indlæg der. Det er godt sparket. Det er det nemlig, og målmanden skidt op. Nikolaj Thomsen, nej! Og der, den sådan inden omkring mållinjen bliver hættet væk. Der havde de muligheden. Novak er ham, der redder den for Vardar. Han fejler fuldstændig. Jeg vil også sige, sidder man fornemmelse af, nu er der fløjtet af, de tager 1-0, men på fysikken tror jeg måske også, at FC København har en mulighed for at løbe ned i returkampen i Parken. Men lad os bare runde den fuldstændig af her og sige, at det var en...